Hey, hvad så? Stadigtæk her, og velkommen til nogle afsnit af PC Byg. I dag der skal vi kigge på en PC til 4.300 kroner, som er bygget til dig, som gerne vil spille fuld HD og det næsthøjeste grafik i næsten alle tænkelige spil. Dette samtidig viser også et eksempel på, hvad jeg vil kalde for absolut minimumskrav for en rigtig god gaming-PC. Du kan selvfølgelig gå meget, meget lavere budget, lad os sige 3.000 kroner, 3.500 kroner eller sådan noget lignende. Men på det punkt der begynder du altså også at degradere rigtig, rigtig meget i enten ydelse eller generelt kvalitet. Så det er også lidt en guide der på, hvad du som minimum bør søge efter for en 2020 gaming-PC. Så når det er sagt, så lad os komme i gang. Til processoren der skal vi bruge en AMD Ryzen 5 2600. Det er en anden generations Ryzen CPU, eller Zen Plus, Ryzen Refresh, whatever du har lyst til at kalde det, som er klokket op til 4,1 GHz. Den har 6 kerner, og den har 12 tråde, takket være Simultaneous Multithreading. Du sidder nok og tænker nu, jamen Statek, hvorfor ikke en Core i3 9100 eller 9100F eller My Name Jeff eller sådan noget? Og det kan jeg egentlig også godt forstå. Efter min personlige overbevisning, absolut ingen offense eller hate til nogen af jer, som kører med, lad os sige, 2500K, 3570K eller sådan noget lignende. Men jeg føler virkelig, at quad-core-processer, det begynder efterhånden at være lidt for lidt til nogen spil efterhånden. Okay, hvis du spiller sådan noget som Rocket League eller sådan noget lignende, som altid ikke kræver ret meget CPU-kraft, så er det absolut intet problem. Men hvis du spiller sådan noget som for eksempel en Call of Duty, Modern Warfare, Battlefield 5, eller Jurassic Park Evolution, eller sådan noget lignende, du ved, noget som faktisk kan kræve langt mere end bare 4 kerner, og for den sags skyld også 8 tråde, som f.eks. en 7700K fra Intel af, så betyder det, at den her CPU, den kan klare det så meget bedre. Plus, at jeg har sørget for, at den er, og jeg citerer herfra meget løst, fremtidssikret. Lad være med at tage det for bogstaveligt, men det snakker jeg videre om senere. Anyways, jeg har også valgt den over 3600, fordi vi kan spare helt op til 500 kroner ved at købe denne her. Og jeg er ret sikker på, at gå op til en 3600 i det her byg her, det giver sgu ikke ret meget mening. Men du kan altid opgradere til 3. generations Ryzen eller Zen 2, som det også kaldes, senere hen ad vejen. Du får denne for kun 930 kroner. Til bundkortet, der skal vi bruge en ASRock B450M HDVR 2.0. Fucking lang navn, men tro mig, den er stadigvæk awesome, især til prisen. For kun 458 kroner, eller lad os runde op til 160 kroner, det var lidt et mærkeligt tal at se, så har den alt, hvad du behøver, absolut intet, du ikke behøver. For eksempel, så har den 4 plus 2 phase VRM, så det er fint nok til at køre 2600, som den er. Du kan samtidig også lave en lille smule overclock på, men det kræver så en opgradering af CPU-køler. Tjek eventuelt ekstra listen ned i beskrivelsen for rigtig fede opgraderinger i øvrigt. Du får samtidig også 6 USB-porte, hvor 4 af dem er 3.0 eller 3.1 gen, whatever det så hedder. Det er sikkert hurtigt nok. Så får du Ethernet, og du får PS2-kabel, old school boys. Og du får også nogle jackstick oveni. Den har samtidig også det en M2-slot, som betyder, at du kan smide en SSD i, og så behøver du ikke at have alle mulige mærkelige kabler fra strømforsyningen og SATA-kabler. Det kan du gemme til, hvis du på et tidspunkt har tænkt dig at købe en ekstra harddisk, eller du finder, lad os sige, en SSD på Den Blå Avis eller Facebook eller sådan noget lignende. Så den har absolut intet som helst af awesome features. Det eneste, jeg kan sige, der faktisk er awesome omkring den, det er jo, at det er B450 chipset, som betyder, at siden du køber det på den her tid af året mere eller mindre, så burde den være opdateret BIOS'en til, at den kan tage en 3. generations Ryzen CPU, uden at du behøver at lave alle mulige mærkelige BIOS-opdateringer osv. Og den har også et B450 chipset, så det betyder, at den understøtter overclocking på RAM og CPU. Men igen, lad være med at sidde overclock for meget på den 2600, fordi at den 6 plus 2 VRM, det er måske lige under kanten, så skal du i hvert fald have noget, jeg har flået over den. Men hey, for 460 kroner, så er det absolut ikke et dumt motherboard til prisen. Til grafikkortet, der skal vi bruge en Gigabyte GeForce GTX 1650 Super HC 4G OC Edition. Og kæft, det er nogle lange navne efterhånden. Puh, ja. Anyways, det kan godt være, at det er et super langt navn, men det er også et super godt grafikkort. Så, hvis du kan huske GTX 1070, sådan cirka for nogle år siden, prøv at forestille dig, at grafikkortet som ligger cirka mellem et 1060 6 GB og GTX 1070. Det er sådan cirka ydelsen, den ligger på. Så det betyder også, at du kan trække langt de fleste spil på fuld HD opløsning i højt til højeste grafik og få nogle rigtig, rigtig fine FPS. Og dens tilslutningsmuligheder, de lyder på en DisplayPort,
HDMI og DVI-stik, så det burde dække til langt de fleste skærme derude, siden at DVI det jo bruges ret tit på 60 Hz skærme stadigvæk i dag. Og så har den jo også Gigabytes egne lidt specielle køler, selvom der ikke er meget specielt over den. Men det er også fordi, den er 1650 Super, så det er jo ikke et kort, der trækker vanvittigt meget strøm overhovedet. Og så har den også kun brug for én 6-pin stik, så det betyder jo igen, at den trækker ikke meget strøm. Den burde ikke trække mere, end hvad jeg vil gætte på mellem 80 og 100 watt under load. Så den er også ekstremt god, når det kommer til strømeffektivitet. Det er samtidig også en fabriks-overclock-version, så du får lige lidt den ekstra mængde ydelse derpå. Du tænker nok også, jamen, hvorfor ikke bare en almindelig 1650 eller en RX 580'er? Og det er også et rigtig godt spørgsmål, jeg er glad for, at du spurgte det. En superkort, den er op til 30% hurtigere end den normale 1650. Plus, at RX 580'er, de koster omtrent det samme, og de yder også omtrent det samme, afhængig af hvilket spil og hvem du spørger. Men problemet er jo så, at de bruger op til mellem 80 og 100 watt oven i 1650 Superen. Og det er bestemt en gang strøm, som jeg synes er måske ikke nær så godt. Havde RX 580'eren kostet, lad os sige, 1000 kroner, så er det absolut været den, jeg har taget over 1650 Super. Men jeg har valgt denne, fordi den er simpel. Den har perfekte gode drivers, jeg har bedre erfaring med Nvidia end AMD, I'm so sorry, jeg kører selv AMD-maskinen, og jeg træder den computer, så jeg kan sige god for, at Nvidias driver har jeg haft lidt mere held med. Og især hvis det er din første computer, så tænker jeg nok, du helst vil have en lidt mere problemfri oplevelse ud af det. Men for 1363 kroner, så er det absolut ikke et dumt køb. Men i sidste ende, så kan du købe et hvilket som helst af de billigste 1650 Super 4G, whatever navne de så har. Og så kan du bare tage den derfra. Så længe den har mindst en aktiv køleblæser, og det er fuld højdekort, som I kan se her på billedet, så er det jo absolut det samme for næsten alle 1650 Superkort. Et sted, hvor mange de desværre sparer, og det har jeg altså ikke valgt i det her tilfælde, der er altså valgt 16 GB G-Skill Aegis 3000 MHz DDR4 RAM. Du kan selvfølgelig gå meget, meget dyrere i den her forstand. Du kan gå op til 3200 MHz, du kan også selv gå op til 3600 MHz. Men du ser sgu nok ikke mere end 5-8% bedre ydelse, og det er virkelig at strække den her fra. In fact, jeg har faktisk siddet på et tidspunkt og været på besøg hos O-Gaming, hvor vi faktisk testede de her RAM her. Hvis jeg kan finde den, så kan jeg prøve at se, om jeg kan linke den ned i beskrivelsen, hvor vi tog en 3600 og en 5700 XT i Battlefield 5 og CSGO. Og ærligt talt, 3000 MHz, det var sådan set mere eller mindre fint til det. Jeg kørte selv i min egen computer, dog en Triton Z RGB-version, men den koster så også noget mere. Du kan selvfølgelig også kun tage 8 GB, men siden for eksempel Battlefield 5 og Call of Duty Modern Warfare, og også Warzone for den sags skyld, at de kan hurtigt bruge over 10 GB med Windows, uden at have noget som helst andet kørende, bare for at køre de spil der, så føler jeg lidt 8 GB, det er altså ikke helt nok til en gaming PC. Men mindre du virkelig strækker den for, hvor mange penge du absolut har at bruge på en gaming PC. Så det er absolut ikke noget som helst vanvittigt over det. Så 16 GB RAM, det burde være nok til de fleste, men hvis du gerne vil have lidt mere, så vil jeg linke ned i beskrivelsen et 32 GB RAM-kit. Husk, at der er kun 2 RAM-slots i bundkortet, men de understøtter heldigvis op til 32 GB DDR4 RAM. Så for 570 kroner, et absolut perfekt valg til dette byg. Til vores SSD, som også vil være det eneste drev i denne PC-byg-episode, der skal vi bruge en 256 GB Intenso Top M2 SSD, også kendt som M.2 SSD, afhængig af hvem du spørger. Så det er en SATA SSD, det vil sige, at det ikke er de der vanvittige NVMe-drev, der kan køre flere gigabyte i sekundet i skrive- og læsehastighed og det. Nej, det er sådan set mere eller mindre en 2,5 tom SSD, men så meget bedre at køre med. For det første, det er meget, meget nemmere setup. Du behøver ikke for eksempel 4 skruer og 2 kabler og et ledet slot i kabinettet, som ærligt talt ikke ser for kønt ud i nogle tilfælde. Her, der sætter du den ind i slottet på, jeg tror faktisk det var lige over PCI Express slottet eller sådan noget på bundkortet, lige under, jeg kan ikke huske det nu. Og så sætter du en skrue på, og sådan der, så kører det altså. Og det gør også, det ser så freaking clean ud. Jeg elsker M2 SSD'er, og jeg håber, de aldrig nogensinde uddør. Indtil vi får en bedre standard dog. Men du får op til 600 MB sekundets hastigheder, og det er sådan set også mere end fint. Det er trods alt bedre end en harddisk,
Men hvis du absolut sværger på, at du vil have en harddisk, f.eks. som nummer 2-drev, eller du bare overhovedet ikke vil have nogen SSD'er, jeg ved ikke, hvorfor du ikke vil have det, men hey, det er jo en selvbygget computer, så du kan selv bestemme, så vil jeg linke ind i beskrivelsen i ekstra listen. Tjek den ud. Så for 299 kroner, det er nok egentlig bedre SSD'er, for jeg har selv 512 GB versionen, og jeg har kørt med den i, ja, det må sgu være efterhånden et lidt over et års tid, og jeg har været meget tilfreds med det indtil videre, så jeg kan snakke fra erfaring, at den har været ganske tilfredsstillende for mit vedkommende. Til strømforsyningen, der skal vi bruge en Corsair VS450. Der er absolut intet fancy, pansy, chimpansy over den, men den er stadigvæk rigtig, rigtig fin. Den har halvvejs slivede kabler, så du kan lave et nogenlunde godt bygge ud af det. Du kan selvfølgelig bruge flere penge på at få en strømforsyning med helt sorte kabler, hvis du har lyst, men til budgetbyg, så tror jeg nok, at du er villig til at sige, ah, det går sgu nok. Den har også 450 watts kapacitet, så det betyder, at du kan stadig opgradere til nogle rimelig fornuftige ting. Jeg vil endda gå så langt til at sige det her, fordi det glemte jeg at sige med fremtidssikring, såkaldt i hvert fald på Ryzen 5 2600, at hvis du kun kører med Ryzen 5 2600, og du opgraderer CPU-køleren, og sørger for, at der er airflow over VRM'erne, som jo er på top venstre side af bundkortet, så kan du nok godt få 4 GHz ud af CPU'en. Jeg tror, hvis du presser meget mere over det, så begynder det sgu nok at halte lidt for bundkortet, men hey, stadigvæk 4 GHz er intet problem. Så kan du i hvert fald gå op til, okay, op til RTX 2070 Super. Hør det der alle sammen. Du kan gå fra 1650 Super lige nu og her, fordi det var det, som du havde af budget lige nu, og så kan du opgradere helt op til 2070 Super. Skift en komponent ud, og så får du en, ja, undskyld sprog, vanvittig computer ved kun at skifte en del ud. Det er derfor, at delene, vil jeg sige, det er minimumskrav for at have en god gaming-PC, som kan tjene dig ret lang tid. Og ja, strømforsyningen kan også godt holde til med en VS450. Men hvis du nu lige føler for, at du gerne vil have lige lidt ekstra juice under the hood, som de unge jo siger, så er der også en VS550, som jeg også vil linke ned i ekstra listen i beskrivelsen. Men for 345 kroner, der er absolut ikke noget, som helst galt med den. Den er 80 plus certificeret, den har alle kablerne, du har brug for. Jeg har selv haft en VS550, in fact, jeg har haft to af dem, og de har sådan set kørt helt og aldeles udmærket. Så jeg kan snakke for god erfaring med dem her. Og til sidst, men absolut ikke mindst, det mest uoriginale del, jeg kunne finde, det kabinet, du ser overalt på Facebook, når de sidder og sælger dig nogle lorte computere, i hvert fald mange af dem, det er Aerocool Cylon. Kylon. Jeg håber, jeg udtaler rigtigt. Vi kalder det for en Cylon. Anyways, så det er absolut ikke et vanvittigt fedt kabinet, for at være fuldstændig ærlig. Jeg ved faktisk ikke om jeg tror faktisk, det er glas derude siden, så det er sikkert meget, meget fint. Men der er i hvert fald PSU-cover, fordi du ved, det er jo sådan trenden, den er. Men den har også fornuftig nok airflow. Igen, det her, det er ikke et super high-end computer overhovedet. I hvert fald ikke nutidens standarder. Så det betyder også, at den kan fint køle det ned. Der er samtidig også nogle RGB-strips, fordi jeg ved, det er jo sådan hver 13-14-årig knægt, han elsker jo RGB, så der er mindst RGB. Du ved, RGB, det er det, der giver FPS. Nej, det gør det faktisk ikke. Men der er i hvert fald nok til de fleste her, tænker jeg. Plus det også er en fuldstørrelse ATX-kabinet, så ja, bundkortet ser nok lidt dumt ud, når det er mikro-ATX-bundkort. Men det er stadigvæk fuldt ud kompatibelt. Det gør også, at du har lidt mere plads til at lave lidt mere clean byg, i hvert fald hvis du spørger mig. Så har den også USB ud front, den har start og reset knap, og så har den også nogle jackstikker oveni. Så den har, og nå ja, jeg tror faktisk også, den har kortlæser. Jeg kan ikke se det på billedet dog, men jeg tror faktisk, der er kortlæser på. Så hvis du gerne vil starte en lille YouTube-karriere, og du har et kamera i forvejen, der kan tage SD-kort, hey, så kunne det måske være noget. Men igen, det er super billige computer-kabinet, så der er absolut ikke noget, som er awesome over den. Men hey, den er lidt bedre end de der billige LC Power 1995 type kabinetter. Men hvis du absolut vil, så kan du godt spare 100 kroner ved at gå med de der super old school og altid ikke særligt kun kabinetter. Hvilket igen, det er jo en selvbygget computer, så du bestemmer selv. Men for 327 kroner, så nok det billigste kabinet, som jeg stadig vil mene, har nogenlunde chance for at sige, ah, okay, det er faktisk et okay kabinet, men forvent det ikke for meget, når det kommer til airflow. Så hvis du følger mine anvisninger, så per efter april 2020 kl. 21.36, fordi jeg ikke har en skid at lave om aftenen, så kommer vi til 4.292 danske kroner.
Så det er efter nogle gange her. Hvad synes du om computeren? Vil du selv have bygget den? Hvad skal jeg bygge til næste gang? Lad mig høre ned i kommentarfeltet. Husk at tjekke ekstra listen ned i beskrivelsen. Og selvfølgelig, alle priserne herpå, de skifter jo nærmest hele tiden. Så jeg vil linke alle delene ned til beskrivelsen, samtidig med en Windows 10 guide, i tilfælde at du har bygget computeren og tænker, hvordan fanden får jeg egentlig Windows i? Anyways, like videoen, hvis du synes, det var awesome. Dislike, synes det er det værste shit ever. Subscribe i dag, hvis du absolut elsker det. Husk at tjekke min Snapchat, Instagram, Twitter, Facebook-side og min Discord. De er alle sammen linket ned i beskrivelsen. Og ellers, så ses vi til næste gang.